Ja, temaet for i dag, det er fællesskab og medvandring. Og medvandring, det er noget, som jeg arbejder med i det her projekt. Og grunden til, at man har valgt at sætte fokus på det her med medvandring, det er, at relationer er vigtige. Det er vigtigt, at vi har nogen at vandre med. Og det er en del af den måde, vi har det store fællesskab på, at vi kan vandre sammen i det store fællesskab. Men noget af det, som jeg sætter fokus på, det er, at vi har også brug for, at der er nogen, der går med i det nære. Nogen, som vi kan have fællesskab med, hvor vi går tæt sammen. Og det er det, som vi skal være sammen om nu her. Medvandring, det kan man sige, det er en måde at tale omkring det at være altså på vandring sammen som mennesker, sådan mere generelt. Men jeg taler også om det på en måde, hvor man siger, måske er der noget godt i at aftale med et andet menneske. Lad os vandre sammen og være mere intentionelle i at følges ad og følge op på hinanden. Og være med til at kunne spørge ind til hinanden, hvordan går det egentlig med dig? Så det er det, som jeg taler om, når jeg taler omkring medvandring og det her med fællesskab. Men før vi går videre, så har jeg lyst til, at vi skal lige lægge den her stund over til Gud. Herre Jesus, vil du gå med os nu her, og vil du gå med os på livets vej? Jesus, kom og mød os nu, tal til os nu. Vær med mine ord, og vær med os i denne stund. Amen. Vi kan opleve at være på mange vandringer her i livet. Både nogen, hvor at solen skinner som lige nu, og sommeren er kommet, og man kan nærmest mærke, eller nogen af os i hvert fald kan mærke, at nu lyser alt op, ikke bare udenfor, men nærmest også i livet. Altså det summer sådan helt. Men vandringer kan også godt tage os af lidt mere kringlede stier, og nogle gange så synes vi, at nu går det nærmest i stå eller baglæns op ad bakke. Eller noget, der i hvert fald gør, at vandringen kan virke virkelig hård. Bibelen taler om rigtig mange vandringer og viser os livsvandringer og trosvandringer, som både kan være helt fantastiske, men som også kan være virkelig hårde og vanskelige. I Bibelen der starter Bibelens fortælling med at beskrive skabelsen af den her verden og af mennesket. Og Gud han konstaterer, da mennesket bliver skabt, at det er godt, men han konstaterer også noget andet, og det er det her fra 1. Mosebog kapitel 2. Det er ikke godt, at mennesket er alene. Det er en del af det, mennesket er skabt, den måde mennesket er skabt på, at vi er sociale og relationelle væsener. Det er ikke tanken, at det at være menneske, det er sådan et individualistisk projekt, hvor vi skal gå selv og finde ud af, hvad er op og ned, og hvem er vi. Men vi er faktisk connected med hinanden, og det er en del af den måde, Gud har skabt os på. Det er en del af vores design som mennesker. Det er noget almindeligt menneskeligt, at vi har brug for det her. Og det er noget, som både psykologien og sociologien bakker op, at vi er connected med andre mennesker, på godt og ondt. Fordi mange af os vil også vide, at lige så fantastisk det kan være at have en god ven, eller en, man kan tale med, lige så svært kan det være, når man ikke har det. Eller når relationer bliver komplicerede og vanskelige af forskellige årsager. Psykologien peger på, at vi har brug for hinanden. Der er en psykolog, der hedder Per Schultz Jørgensen, som har skrevet en bog, der hedder Broen til det andet menneske. Og med det så beskriver han den her dynamik, der er i relationer, at bygge bro til det andet menneske. Han siger sådan her, vi er åbne over for hinanden, viser respekt for hinanden, og under det ligger en anerkendelse af os som personer. Vi bekræftes både i vores sociale identitet og den personlige identitet. Så der ligger noget helt fuldstændig grundlæggende i det her med, at vi er relationelle. Vi er connected med hinanden. Og det er med til at bygge nogle grundsten i vores liv, i vores væren og identitet. Noget af den dynamik, han taler om, det er, at der sker en spejling. Når jeg
ser andre mennesker, så ser jeg både, hvordan vi ligner hinanden, men også, hvad der adskiller os, og hvordan vi er forskellige. Og det er noget af det, der er med til at vise og fortælle mig, hvem jeg er. Og det er noget, der starter helt fra, at vi er spædbørn. For vi spejler os i forældrenes følelser. Når et lille barn er ked af det, så forældrene, de kan nærmest lave sådan helt ansigt og spejle barnets følelser. Og tilsvarende, når det er glad, så smiler forældrene også ned i barnevognen og dudulut. Og det er dejligt, det er en del af den mekanisme, at vi spejler det andet menneske. Og det fortsætter op igennem vores liv. Og vi har brug for den her anerkendelse, vi har brug for den her spejling. Og det er en del af den måde, vi er skabt på. En anden psykolog taler omkring det her med relationer, og taler meget omkring skam. Og hun taler om, at det her med relationer har en enorm stor betydning. På godt og ondt. Det kan være rigtig svært at være i nogle relationer, hvor man oplever sig forkert, eller udenfor, eller malplaceret. Men hun peger på, at vi har brug for en anden type relationer. Det er bare vigtigt, at vi søger ægte relationer med ægte mennesker, og ikke bruger små, smukke udsnit af vores liv som den eneste basis for relationer. Sådan siger Christa Korsholm Bøjesen. Hun er psykolog, og med det her citat og med hendes bog omkring skam, hvor hun udfolder det her, der taler hun omkring det her med, at vi har brug for nogle mennesker, hvor vi får et helt og ærligt billede af, hvad det vil sige at være menneske. Altså at vi spejler os ikke i andres glansbillede, men i et ærligt ægte billede af, hvad det vil sige at være menneske. Jeg kommer tit til at tage alle de dårlige og værste sider af mig selv, og så holder jeg dem op og sammenligner dem med alle andres bedste. Forstået på den måde, at jeg tager ud omkring og møder folk, og så, ej, du er bare helt vildt sjov, og du er bare helt vildt klog, og du er helt vildt smuk. Og jeg tager og sammensætter alt det der, jeg kan møde ud omkring hos andre, i sådan et sammensat idealbillede. Et sammensat glansbillede, som ikke er ægte. Det er ikke et helt billede. Hun taler om, at vi har brug for ægte relationer med ægte mennesker. Og med det så mener hun, at vi har brug for relationer, hvor vi finder ud af, at vi ikke er perfekte, men at vi er ok, og at vi er gode nok som dem, vi er. Relationer, hvor vi finder ud af, at der ikke er alt muligt, vi burde være, og burde gøre, men at det er godt nok at være mig. At jeg ikke er forkert. Det er at få et helhedsbillede, og et mere en-til-en billede af, hvad det vil sige at være menneske. Og de her relationer, hvor at vi kan være ærlige og ægte, ikke skulle fake det, det er noget, som vi har brug for, mener Christa. Og det er også helt klart min erfaring. Vi har brug for relationer, og vi har brug for ærlige og ægte relationer. Der, hvor vi kan komme som dem, vi er, med de ægte oplevelser af, hvad det vil sige at være menneske, på godt og ondt. Et sted, hvor vi ikke skal lade som om, at alt er fantastisk, og vi er alt muligt, som vi ikke oplever at være. Jeg tror, at vi har brug for medvandring som noget af det, der kan være rammen for de her relationer. Medvandring, hvor at vi kan vandre sammen i ægte relationer, hvor man ikke skal lade som om, at man er en anden, eller at man burde være noget andet. Vi finder rigtig meget medvandring i Bibelen, hvor at mennesker vandrer med andre mennesker. Og vi skal dykke ned i en bestemt fortælling i dag. Det er en fortælling, som står i slutningen af Lukas evangeliet. Og nu kom teksten lige op på skærmen. Men jeg har lyst til lige at fortælle lidt om, hvad det er for en fortælling, vi dykker ned i her. Det står i slutningen af Lukas evangeliet. Det er faktisk noget af det allersidste, der står i
i Lukas evangeliet. Og Lukas evangeliet handler langt på vej om, at Jesus han vandrer rundt på jorden, gør alle mulige fantastiske ting og møder mennesker, taler med dem. Og så hen imod slutningen af Lukas evangeliet, så kommer den her påske i Jerusalem, hvor Jesus han bliver dømt, og han bliver taget til fange, og han dør og bliver hængt op på et kors. Og mange af os har måske hørt fortællingen og fejret påske, og så dermed også markeret det. At de der påskebegivenheder, som vi har gjort til fridage og helligdage, at der ligger en helt vildt stor betydning i de dage. Jesus han blev dømt, han blev korsfæstet, han dør. Og det er ikke der fortællingen den slutter. Nej, fordi han opstår. Det, som vi fejrer påskedag, og det ændrer alting. Alt bliver vendt til gode der. Det mørke og det onde og døden bliver besejret der, hvor at Jesus han opstår. Og det er fantastisk. Og efter at Jesus han er opstået, så kommer den her fortælling. Fordi nu er alt jo godt. Er det ikke? Og det er her, vi møder de her to disciple, som er på vej væk fra alt det her i Jerusalem. På vej væk fra virvaret. På vej væk fra de her påskebegivenheder. Og på vej mod Emmaus. Og nu vil vi læse den her fortælling sammen fra Lukas evangeliet. Men samme dag var to af disciplene på vej til en landsby, som ligger 60 stadier fra Jerusalem og hedder Emmaus. De talte med hinanden om alt det, som var sket. Og det skete, mens de gik og talte sammen og drøftede det indbyrdes. Kom Jesus selv og slog følge med dem. Men deres øjne holdtes til, så de ikke genkendte ham. Han spurgte dem, hvad er det, I går og drøfter med hinanden? De standsede og så bedrøvet ud. Og den ene af dem, Kleofas hed han, svarede, er du den eneste tilrejsende i Jerusalem, der ikke ved, hvad der er sket i byen i disse dage? Hvad da? Spurgte han. De svarede, det med Jesus fra Nazaret, som var en profet, mægtig i gerning og ord over for Gud og hele folket. Hvordan vores ypperste præster og rådsherrer har udleveret ham til dødsstraf og korsfæstet ham. Og vi havde håbet, at det var ham, der skulle forløse Israel. Men til alt dette kommer, at det i dag er tredje dag siden det skete. Og nu har nogle af kvinderne iblandt os forfærdet os. De var tidligt i morges ude ved graven, men fandt ikke hans legeme og kom tilbage og fortalte, at de i et syn havde set engle, som sagde, at han lever. Nogle af dem, der er sammen med os, gik så ud til graven og fandt det sådan, som kvinderne havde sagt. Men ham selv så de ikke. Da sagde han til dem, I er uforstandige, så tungnemme til at tro på alt det, profeterne har talt. Skulle Kristus ikke lide dette og gå ind til sin herlighed? Og han begyndte med Moses og alle profeterne og udlagde for dem, hvad der stod om ham i alle skrifterne. De var næsten fremme ved den landsby, de var på vej til, og Jesus lod som om, han ville gå videre. Men de holdt ham tilbage og sagde, bliv hos os. Det er snart aften, og dagen er allerede gået på hel. Så gik han med ind for at blive hos dem. Og mens han sad til bord sammen med dem, tog han brødet, velsignede og brød det og gav dem det. Da åbnedes deres øjne, og de genkendte ham. Men så blev han usynlig for dem. De sagde til hinanden, brændte vores hjerter ikke i os, mens han talte til os på vejen, og åbnede skrifterne for os. Og de brød op med det samme og vendte tilbage til Jerusalem, hvor de fandt de 11 og alle de andre forsamlet, som sagde, Herren er virkelig opstået, og han er set af Simon. Selv fortalte de, hvad der var sket på vejen, og hvordan de havde genkendt ham, da han brød brødet. De her to disciple her, de havde fulgt Jesus. Og de har helt sikkert fået lov at opleve alt muligt fantastisk, Jesus han havde sagt og han havde gjort, og følgeskabet med ham. Men nu ser det hele anderledes ud. Det har lige været påske i Jerusalem, og det, der er sket der med Jesus, det har
fuldstændig vendt op og ned på deres forståelse. Det, der havde været en glædesfuld forventning til Jesus, blev lige pludselig vendt til en dyb frustration, skuffelse og måske endda vrede. De havde håbet, at det var ham, der skulle komme og gøre alting nyt og godt og fantastisk. De siger sådan her undervejs, og vi havde håbet, at det var ham, der skulle forløse Israel. De havde håbet, at det var ham, der skulle komme og være en konge, der gjorde alting godt igen. De havde håbet, at han skulle komme og redde Israel fra den herskende romermagt, der var på den her tid. De havde håbet, at han skulle komme og gøre noget andet. Og i stedet for, så bliver Jesus taget til fange. Han bliver dømt og hængt op på et kors som den største taber nogensinde. Det er den mest ydmygende måde at dø på. Smertefuldt, offentligt, ydmygende. Det var det fuldstændig modsatte af, hvad de her to disciple havde regnet med. Og da Jesus han gik igennem, det gav ingen mening for dem. Den her skuffelse, som det her, de her vers her, eller det her, den her sætning, den rummer, vi havde håbet, at det var ham, der skulle forløse Israel, synes jeg sammenfatter de tunge skridt, som de her to disciple, de går på vej ud af Jerusalem på vejen mod Emmaus. Og de her tunge skridt her, dem tror jeg, der er nogle af os, der kender. Tunge skridt, hvor at en nagende tvivl, den bider sig fast. Giver det med Jesus virkelig mening, eller er han bare jordens største taber? En skuffelse og bedrøvelse over, at det liv med Jesus, vi taler om, som værende godt og frisættende og fantastisk, at det ikke altid virker sådan. At vi nogle gange oplever det måske mere som en byrde, eller noget, som er svært at gribe om. Det kan være tunge skridt, hvor at vi virkelig bliver ramt af livets modgang. En smerte over, at det vi møder, det der møder os, møder vores nærmeste. At det bare gør ondt. Og vi kan blive i tvivl om, når det der har slået os ud, om vi kan rejse os igen. Vi kan spørge os selv, vil Jesus ikke komme for at gøre alting nyt? Og hvor i alverden bliver han så af? Og så kan vi skuffet og frustreret og vrede og kede af det og bedrøvet sukke med de her to disciple og sige, at vi havde virkelig, virkelig håbet på noget andet, Jesus. Jeg havde sådan håbet på noget andet. At du ville gøre noget andet. Du ville være noget andet. At du ville komme og gribe ind på en anden måde. De her to disciple, de går med tunge skridt, og der sker noget på deres vandring. Jesus, han kommer og møder dem midt på deres vej, hvor de går med tunge skridt. Og han møder dem på en helt særlig måde. Han kommer ikke bare og møder dem med en belæring om, jamen, jeg er jo opstået. Alt burde jo være godt igen. I skal jo bare se alt det fantastiske, der er med, at jeg er opstået. Men det er ikke sådan, disciplene har det her, de her to. Jesus, han kommer og møder dem som en fremmed. De to disciple kan ikke genkende ham. Men han stiller dem et spørgsmål. Den her fremmede kommer og stiller dem et spørgsmål. Jesus selv stiller dem et spørgsmål. Hvad er det, I går og drøfter med hinanden? Hvad er det, I går og taler om? Det undrer mig, at Jesus han stiller sådan et spørgsmål. Hvad er det, I går og taler om? Fordi Jesus han kender vel godt svaret på det spørgsmål. Han var selv centrum for de begivenheder, som de går og taler om, og som de er skuffede over. Han stiller dem et spørgsmål, han faktisk dybest set godt kender svaret på. Og hvorfor gør han det? Jeg tror, at Jesus han stiller et spørgsmål, som han
udmærket godt kender svaret på. Ikke for at få alle fakta på plads, hvad skete der så, hvad skete der så, hvad skete der så. Men fordi han ønsker at møde de her to disciple, lige der, hvor de er. Lige midt i deres skuffelse, vrede og fortvivlelse. Ikke bare kun over livets gang, men faktisk også over Jesus selv. Han ønsker at møde dem, ikke der, hvor at de burde være, der, hvor alt er fedt og fantastisk. Men han møder dem reelt lige der, hvor det er. I det ægte, reelle liv, som de står i. Han er interesseret i at gå sammen med dem igennem de tunge skridt. Og han spørger dem, hvordan går det egentlig? Hvad fylder egentlig i dit liv? Ikke hvad der burde være, men hvad der egentlig er. Jesus han ønsker relation, og det er derfor, at han ønsker at møde dem med nysgerrighed lige der, hvor de er. Fordi at hver enkelt af os er vigtige for ham. Uanset hvad det er, vi oplever nu, eller hvad det er, der ligger i vores rygsæk, som vi bærer på, så ønsker Jesus at møde os der med det hele. Og han går med de her to, og han taler med dem. Og igennem den her samtale, der får de her to disciple lov til at se nye perspektiver. Jesus han ønsker ikke at efterlade os i vores fortvivlelse, men han ønsker at gå de nødvendige skridt sammen med os, for at lede os af nye stier. At vi får lov at se, hvem han er og vores liv i et nyt perspektiv. Han taler til dem om, hvem han er for dem, for Guds store historie med den her verden og med vores liv. Jesus han ønsker os at give os nye øjne. Han ønsker at være en medvandrer for os. Og jeg har fundet et ikon, og det er tussegammelt, bogstaveligt talt. Det er fra det 8. århundrede. Og det forestiller Jesus og fader Mena, som han hedder, ham i den gule dress. Og Jesus, det er ham med korset i glorien. Og når vi kigger på det her ikon, som er rigtig gammelt, så illustrerer det for mig rigtig meget af, hvad det vil sige, at Jesus han er vores medvandrer. Det her ikon her, det bliver kaldt venskabsikonet eller medvandringsikonet. Og det gør det med god grund, synes jeg. Jesus han er medvandreren her. Noget vi skal se på her, det er deres øjne. Vi kan ane, at de er sådan en lille bitte smule skilløjet. Og det er meget bevidst. De har hvert et øje, som peger mod den anden. Et opmærksomt blik, der ser den anden lige der, hvor vedkommende er. Men det er ikke et navlepillende blik, hvor man bliver helt opslugt af hinanden. Det er et øje, der peger mod den anden, og et øje, der peger udad. Udad mod det, der omgiver dem, på vejen foran. På det liv, de lever hver især. Et blik vendt mod den anden, og et blik vendt udad. Fader Mena i den gule dress, han kommer med sådan en lille håndtegn. Og det symboliserer, at Fader Mena har taleretten. Det er altså ham, der har lov til at sige noget her, sådan som det er illustreret. Og det er meget, meget atypisk, fordi normalvis så er det den øverste myndighed, den der har mandatet og virkelig har noget at sige, der vægter tungt, som markerer, at vedkommende har taleret. Og det er meget interessant, fordi det vil være oplagt, det var Jesus, der havde taleretten. Det er ham, der har ordene, og det er ham, vi skal lytte til. Men her er det fader Mena, der har taleretten. Det er som om, at det er byttet rundt, som om Jesus lige har spurgt, hvad er det, du er fyldt af? Hvad er det, der sker i dit liv? Fortæl mig om det. En anden detalje på det her billede her,
det er, at der er luft imellem de to skikkelser. Der er en distance. Der er noget, der adskiller dem ad. En forskellighed. Og hen over det, der skiller dem ad, der er der en arm, der rækker hen og lægger sig på fader Menas skulder. Som et nærvær, som en beskyttende hånd, som et godt gået, kammerat. Jesus, han går på tværs af alt det, som kan skille mennesker ad, og som kan skille os fra ham. Og ønsker at lægge en hånd på vores skulder og sige, jeg er lige her sammen med dig. Jeg går sammen med dig på vejen. Den sidste detalje, vi skal lægge mærke til her, det er, at Jesus ikke har nogen fødder. Og det synes jeg var vildt underligt, da jeg lagde mærke til det. Og jeg snakkede med en ældre mand, som sagde, at han synes, det var helt oplagt at forstå det som, at enhver kan hoppe i Jesus sted og være en medvandrer for andre. At være den, der er opmærksom på den anden. Et opmærksom blik på, hvor er du? Hvad sker der med dig? At være den, der giver den anden taleretten og siger, fortæl mig om dit liv og fortæl mig om, hvad der egentlig sker hos dig lige nu. Vær den, der går sammen med den anden. Vær den, der på trods af forskelligheder og det, der kan skille os ad, rækker ud og siger, her er jeg, jeg vil gerne gå sammen med dig. Jesus, han er vores ultimative medvandrer. Han ønsker at gå med os lige der, hvor vi er. Men det at være kristen er ikke et soloprojekt. Jeg tror, at vi har brug for mennesker på vores vej, ikke bare for vores menneskelige trivsel, men også for vores åndelige trivsel. Og jeg tror, det er sådan, Gud har skabt og ment det, da han konstaterer, at det ikke er godt for mennesket at være alene. Vi må have hinanden, vi må have medvandrere i vores fællesskab. Jesus, han ønsker at gå med os, og vi må også få lov at åbne gaven af at gå med hinanden. Og der er igen en psykolog, ham Per, vi havde fat i starten, som formulerer det ret fint for mig at se. Jeg holder noget af den andens liv i min hånd. Jeg kan ikke fratage ham hans eksistentielle vilkår. Han skal leve sit liv. Det kan ingen leve for ham. Sorgen, smerten, tabet og udfordringen er hans. Men jeg kan følges med ham, og dermed gør hans gang en smule lettere at bære. Som det er udtrykt, der var ingen, der lærte mig at gå, men der var en, der holdt min hånd, da jeg tog de første skridt. Vi har brug for andre mennesker. Vi har brug for at ikke stå alene. Vi kan ikke fikse alle hinandens problemer. Du har dit liv, og jeg har mit liv. Men i fællesskabet bliver vi sat sammen. Sådan at vi kan få lov at gå med hinanden, så vi ikke skal gå alene igennem det, der nu engang er blevet vores vilkår. Og Per, han peger på, at det har vi brug for i svære tider. Men vi har også brug for at kunne dele glæden med hinanden. At kunne sammen her, da Birgit hun nævnte solen skinner, kunne få lov at glæde os sammen over det. Vi har brug for at dele både det, som er glædeligt med hinanden. Vi har også brug for nogen, der går med der, hvor at livet bliver svært at bære selv. De to disciple, de gik sammen på vejen mod Emmaus, og Jesus han tog del i deres samtale og relation, og det forvandlede alt. Det forvandlede deres perspektiv, deres tanker om alt det, som var sket. Og det ændrede også retning for deres vandring. Vi har brug for nogen på vejen, men vi har brug for, at Jesus han går med. Vi må give Jesus fødder og gå med hinanden og vise mennesker, at de er betydningsfulde og værdifulde. Ved at møde dem og se dem lige der, hvor de er, og gå sammen med dem. Og på den vandring, der må vi være med til at pege på Jesus som den mest fantastiske medvandrer at have med på livets vej.
Det tror jeg, at vi har inderligt brug for. For Jesus, han ønsker at gå med os. Og det har vi nogle gange brug for medvandrere, der kan være med til at pege på, at han altid vil være der for os. Ja. Der vil være en kort tid til stilhed nu og refleksion. Og jeg vil slutte den del af med en bøn. Men nu vil der være stille.